Jeg tilhører en sjældent levende art af dødsængstlige livselskende, der trodser al logik. Suicidaler med andre planer, de for hvem spændet har sin egen dynamik. Og som lever unge, dør hurtigt og fortsætter derudaf fra planeter og systemer med den sfæriske musik. Praktisk talt kan jeg være alt. På dette tidspunkt er tiden med mig. For meget sol, helt heroppe. Nord for det meste, lidt endnu. Lys i min globus, jord i mine sko. Med udsigt til verden, ligesom da jeg var barn. Er kommet af støv, drømmer om blæst. Stjernerne må vente lidt, er ved at blive hvad som helst. En boreplatform er til for at bore, og til som en platform. På samme måde med hospitaler. Jeg har sovet i seng nummer 218, konstrueret i 1990 over sommeren. En komfortabel kiste. Om lidt skal jeg gå en planke for et hylster af tanker og følelser ud. Det regner. Opløsning er forbindelse, og forbindelse er opløsning. Elementerne blander sig, blander i dag med i går, i morges gik min drøm på land, og jeg undslap have til fods, de vil have, jeg går, for nu ved de, jeg kan. I nat bliver undfangelser undfanget, cementerer de ting, der ikke kunne være. Frie drømme og tanker, der tynger mit hoved, hvis hjerne er støbt i en form. Former brydes op af hinanden, de vil have, jeg går. To ben i hvert lejr, et til at gå i hver retning en gang. Troede jeg skulle bæres rundt på en båre. Cirkler, cirkler. Rundt om cirkler, livets blomst. Livet spiser livet. Livets cyklus. Mens planeten spænder videre i et uopretteligt spænd. Før eller siden kolliderende med kongekrybets uundgåelige sind. Sammenhængskraften mellem os er fikspunkter på begyndelsesløse strækninger. Jupiter og hinsides det uendelige i alle retninger. I begyndelsen var cirklens periferi, sidenhen mennesket i midten, som en eksploderet edderkoppesymmetri. Vi befinder os i dette, et mørke før mørket. Vores liv er nat, gennem ukendte egne. Lygtepæle er hellige. Gud er i detaljen. Nutiden er en passage mellem forestillingernes verdener. Ingen søvn i nat kaster mig gennem vinden. Ord er vandfald. Følelser er landskaber. Dagen er en kantet masse. Natten dens løsslupne skygge. Fremmed, når de mest velkendte sange besynger det åbne i alt. Når bekendtes ansigter er facader til ukendte. Når ens egne forældre ikke engang kender hinanden, men bare tilfældigt engang støtte ind i hver anden. Og når hjem er mure og døre, og loftet et låg på ideen, kan man kun søge ly hos en, hvor man selv er et sammensat udtryk af fremmede arme og ben. København. Nogle folk, jeg ikke kender. Nogle steder. Matrikelnumre. Karrierer. Gader. Kvarterer. Et navn. Jeg former i luft, ligesom tanker og ligninger,
Solsorten fløjter ud i ingenting. Gaden peger ud i hvad og indertil. Blodårene er veje, min søns biler har kørt på. Armene og benene, Blågårds plads og baggårdene holder sammen på det hele. Fordi jeg helst ikke vil lade være. Jeg skriver om, fordi jeg tror måske det har noget at gøre med, da jeg var lille, jeg var ganske lille, jeg var omkring 4 år gammel eller 5 år højst, da min gudmor spurgte mig, hvad jeg sad og tænkte på. Og så svarede jeg bare den lille daglige form for ensomhed. Og jeg tror egentlig altid, det er den, der har fået mig til at skrive på den ene eller anden måde. Jeg arbejdede med billeder, jeg arbejdede med at formulere mig gennem tegning, siden jeg var ganske lille, hvor jeg sad nede på min fars forlag. Men jeg havde nogle oplevelser, der gjorde, at jeg pludselig ikke længere kunne udtrykke mig gennem stregen på papiret. Men så lykkedes det mig at bruge mine ord i stedet for til at fortsætte min rejse. Jeg lader mig ikke inspirere af andre digtere særlig meget. Og det gør jeg ikke af den årsag, at jeg gerne vil have mit eget rene udtryk. Jeg lader mig inspirere af musik, og jeg lader mig inspirere af film og en masse forskellige andre medier, end lige præcis poesien. Fordi jeg er bange for at falde ned i en andens rille. Jeg vil gerne have min egen rille. Er det ude på min egen måde?